Nå, nu kommer min kanin Freja. Hun skal like alle mine film ude på YouTube, når der ikke får tid til det. Mette, vi skal have konkurrencens yngste deltager på scenen, og det er en af dine. Vil du ikke bare sidde og præsentere ham? Jo. Min sidste deltager aften. Han er en af de mennesker, jeg inden for en nyere tid, humoristisk menneske, jeg har mødt, og selvironisk menneske, jeg har mødt inden for en nyere tid. I bortset fra Blackman måske, ikke? Men udover han har humor i sig, til godt imod, Mads Christian. Jeg har fået masser af positiv feedback, siden jeg har været med i X-Factor. Det bedste var, da jeg fik at vide, at min musiklærer Helle, han var stolt af mig, og han synes, jeg havde klaret det godt. Så det går det, du var stjerne, eller? Det er lækker, man. Ja. Jeg har spillet guitar med Helle i 10 år, hver fredag. Jeg vidste allerede, at han ville løbe langt med sin guitar og sin sang i allerede 3. klasse. Ja. Det betyder, at han har gjort et eller andet for, at han er interesseret i at spille videre og optræde med det, han kan. Han bliver noget inden for musik. Det er stensikker. Det ses jo med fredag i X-Factor. Louis, den anden pævle min. Han har lært mig så meget, og det skal du huske. Det har altid været der, og sådan troet på. Det må du ikke bare tage. Tag kæve. Mads Christian. Sådan der. Mads Christian hedder han. Det er et sjovt navn.